Her kommer der en lille bid af noget, som jeg vil kalde The Story of Henny Niles. Eller Henry Niles. Jeg er ikke lige sikker. Ja, vi havde jo tænkt os, måske skulle kalde os Henny Niles, fordi det var Henrik og Niels. Niels. Men det gik vi jo ikke fra, og i stedet for, når vi søgte lidt på det på internettet, så fandt vi faktisk en mand, der levede i 1839, som hed William Henry Niles. Og det var lidt sjovt at få lidt inspiration der, at tage base i hans liv, og hvad vi kunne finde om ham. Så jeg har i hvert fald skrevet første 2 vers, og så må vi se, så skal der et omkvæd på senere. Jeg har faktisk lavet en rytme et andet sted, som går sådan her. Så er den lige her. Jeg håber, man kan høre den. Det var meget sjovt med en bas, som optaget i bilen. Jeg lige sætte den her. Do you know Sir Niles, William Henry Niles, born a dark December night in 1839, lived a happy life, family of 5, 3 so lovely daughters, and his fine, delightful wife. Spent his youth back home, farming in the fold. With a hard-earned education, he would break the mold. Studying the law, but he wanted more. Then he met Professor Blodgett, changed him to his core. Yeah. Og så må vi se, hvad der sker. Ja, nu sender jeg så lige bolden videre til Niels. Jeg havde lidt tænkt på noget, der ændrede sig sådan lidt ligesom Maxwell Silverhammer. Men der er vi ikke nået at se endnu, så lad os se, hvad det bliver til. Det er i hvert fald første bid. Hej.